Falula! Are you hungry for a change? Don't be starving, what a waste. Everything you want is for you to take. If you wanna go, throw your keys in the lake. Oh, you can do what you want. Stare directly at the sun. Everything you want is for you to take. Take, take, take. Don't you like it? Don't you wanna take a big bite? For you to taste. If you wanna bounce, take your feet off the brake. Oh, you can do what you want. Head directly for the fun. Everything you want is for you to take. Take, take, take. Time is through. Don't you love it? Don't you love it? Don't you wanna take a big bite? Fed jakke. Hey, tak skal du have. Ja, fedt nummer. Helt vildt. Tak, tak, tak. Til jer, kære seere derude, så vil jeg bare lige meddele, at jeg håber, I har forstemt en masse, fordi afstemningen er nu slut. Det er den. Tak for sangen. Tak for tak. Dansen. Falula, du startede jo egentlig ud som professionel danser. Ja. Hvornår fandt du så ud af, at du skulle være professionel sanger i stedet for? Jamen, jeg har danset, siden jeg var helt lille, og det var som om, at folk sagde, det var du god til, og så gjorde jeg det, og jeg synes, det var dejligt. Men jeg skrev også sange ved siden af, og det kunne jeg bare mærke, det var det, jeg skulle. Da jeg var 21 og boede i New York, og kun kunne tænke på sange, så var det meget tydeligt, at jeg skulle lave musik. Nu er nogle af vores talenter jo ikke ret gamle. Altså, da du var 14 år gammel, så du så have stillet dig op på en talentscene som den her, direkte fjernsyn foran hele Danmark? Aldrig i livet. Det ville jeg aldrig nogensinde gøre. Altså, jeg skulle skubbes ind, hvis det var, så ville jeg løbe ud igen. Det var meget genert. Så hvad brugte du tiden på, da du var 14? Jeg skrev sange. Ja? Ja. Ja, ja, så Disney-sjov og sådan noget, så ikke? Så Disney-sjov og sådan noget, ja. Fredagslæg. Ja. Falula, skal vi give dem et godt råd ud? Hvad tror du, der skal til for, at man lykkes med sin drøm? Det er et godt spørgsmål. Jeg tror, at man skal finde ud af, hvad der gør en speciel, og så dyrke det og virkelig værdsætte det. Ikke være bange for at skille sig ud. Gode råd. Tak for det. Giv en kæmpe hånd. Falula!